blev der lagt mærke til os. Vi vågede over mennesket. De satte pris på vores indsats. Vi havde et liv, der var fyldt med udfordringer. Det gav os en mening. En mening, der brændte som ild i vores hjerter. En ild, der fik os til at trodse selv de største farer. Men der var et mørke. Et mørke, der arbejdede imod os. Vi så det for sent. De små ændringer. Men jeg siger jer, vores tid er ikke forbi endnu. Jeg er miljøfarlig, og jeg er et overset faresymbol. Hej, miljøfarlig. Lokalirriterende, fortæl din historie. Nej tak. Nej tak. Vil du ikke nok? Lad en anden stemme blive hørt i dag. Det giver os håb, når du fortæller. Ja, okay. Hvis I insisterer. Tak. Ja, tak. Jeg er lokalirriterende. Og jeg er et overset faresymbol. Hej, lokalirriterende. Det startede med en fornemmelse. En ubalance i energierne. Jeg gjorde det, jeg var bedst til. Jeg gjorde det, jeg var skabt til. Jeg måtte bevæge mig hurtigt. Bruge utraditionelle metoder. For jeg forstod, at tragedien kun var ét fejltrin væk. Jeg måtte være snarrådig, som en samurai. Ofte med mit eget liv hængende i en tynd tråd. Men jeg måtte sande, at modstanden var for stor. Vi må genoverveje vores situation. Det kræver mod at se sandheden i øjnene. Det har jeg gjort. Ja. Jeg tror godt, jeg vil prøve igen. Ja, jeg er ætsende, og jeg er også et overset faresymbol. Det er ikke så godt. Hej. Hej. Ja, tak. Tak skal I have. Jeg har nok ikke helt forstået det endnu. Hvor herre bevares. Det var en dag som alle andre, og alligevel ikke. Jeg var ligesom begyndt at komme for sent. Den dag kom jeg i tanker om en leg, min mor og jeg legede, da jeg var en lille dreng. Der er stadig brug for os. Vi må finde en måde, så vi kan trænge igennem den ligegyldighed, der adskiller os fra dem. Vi er her for at hjælpe mennesket. Jeg har købt en billet til Japan. Hvad har du? Forlader du os? Ja, og jeg rejser på fredag. Nej. Fordybelsens tid er inde. Jeg vil gå i dyb meditation for at finde et svar. Du kan da ikke bare stikke af. Stikke af? Jeg vil være yderst forsigtig med den slags anklager, hvis jeg var dig. Vores redning ligger i, at vi løfter i fælles flok. Det er jo derfor, vi har dannet den her forening. Miljøfarlig er ret. Hvad? Men I har brug for mere end det. Hvem er det?